Hvert år til påske tog Jesu forældre til Jerusalem for at fejre påskefesten, som det var skik blandt jøderne. Da Jesus var blevet 12 år, fik han for første gang lov til at komme med. Da påskefesten var forbi og folk begyndte at rejse hjem igen, blev Jesus i Jerusalem uden at Josef og Maria opdagede det. De troede han var fuldtes med nogle venner. Først da de havde rejst en hel dag, begyndte Josef og Maria at lede efter ham i rejsefølget, men han var der ikke. Da de ikke kunne finde ham, vendte de tilbage til Jerusalem for at lede efter ham der. Og i tre dage ledte de forgæves. Til sidst fandt de ham i templet, hvor han sad mellem de jødiske lærere og lyttede til dem og stillede spørgsmål og Josef og Maria hørte, hvordan alle undrede sig over, at en 12-årig dreng kunne være så klog. Min dreng, hvorfor har du gjort det imod os, sagde Maria. Din far jeg har været urolige for dig. Men Jesus sagde til dem, hvorfor har I let efter mig? Vidste I ikke, at jeg var i min fars hus? Forældrene forstod ikke rigtigt, hvad Jesus mente, men hans mor gemte de ord, han havde sagt i sit hjerte. Så tog Jesus med sine forældre hjem til Nazareth.